Hej alle sammen og velkommen her til en ny video. I dag skal vi kigge lidt på noget, der hedder Google Nu, også på engelsk Google Now. Det her skulle gøre det meget nemmere at søge fra sin telefon, sin Android 4.1 telefon. Ja, det skal være 4.1, ellers så følger det altså ikke med. Det er også bare lige for at sige det, så I ved det. Så I ikke sidder, hvor er det? Man kan komme ind på det ved at holde sin home-knap inde og trykke på den midterste. Der kommer sådan en Google-tegn op, hvis I kigger her. Prøv lige at holde den inde her, så er der Google-tegn her. Vi går lige tilbage her. Og jeg kan lige hurtigt forklare, hvordan det hænger sammen det her. Der er et søgefelt heroppe i toppen. Lige under det, så er der et kort og nogle flere kort. De her kort, eller de kalder dem cards, de viser nogle basis ting. Og blandt andet her, så kan I se, at her kan man se, hvor meget man har gået og cyklet og sådan noget. En stor fejl er selvfølgelig, at jeg ikke har cyklet. Ja, jeg har taget bus og blevet kørt og gået rundt og sådan noget. Så det er lidt i udvikling, regner jeg, men... Ned under det, så kan I se vejret, og det er sådan set starten af det her Google Now. Google. Who is the founder of Apple? Og ja, det virker kun på engelsk. Apple Inc. was founded by Ronald Wayne, Steve Wozniak, and others. Steve Jobs bliver så sagt som others, hvilket er lidt underligt, men alligevel. Den siger, hvem der var founders af Apple, og ja... Yeah. Den svarer hurtigt, og den søger hurtigt, og den gør rigtig, rigtig, rigtig flot i søgeresultaterne og sådan noget. Den leverer det på en smuk måde med de her kort, og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg har også fundet ud af, at man kan tage dem til siden her, så du kan se på det, og så kan du se det som en almindelig Google-søgning her. Det samme kunne man også gøre uden at fjerne kortet, der kunne du bare køre ned. Vi kan lige prøve at gå videre her. When did Steve Jobs die? Jobs died on October 5th, 2011. Yeah. Den svarer rigtig hurtigt, og det er jeg rigtig glad for. Det er helt vildt. Jeg sidder med S-Voice nogle gange og sidder og tænker, det her, det går langsomt. Jeg laver en sammenligning senere med S-Voice og Google Now, så I kan se det. How did Steve Jobs die? The cause of death of Steve Jobs was pancreatic cancer. Der får man så svaret her med store bogstaver, og hun siger, at grunden til, at han døde var... pancreatic cancer. Jeg ved ikke hvad det er. Men det er en slags kræft. Vi kan lige prøve at gå videre her. What language is spoken in China? Mandarin. Der kan vi se her. Hvis vi nu leger lige lidt længere tid, at vi skal ud i Kina, og vi skal lære nogle ting her om Kina, og så kan vi bare spørge den her. What is the capital of China? Beijing is the capital of China. Vi kan få rigtig mange svar, og hvis vi bare går videre her. What type of money do they use in China? Chinese yuan. Det sagde den så ikke sidste gang. Der sagde den noget helt andet. Jeg ved ikke hvad for en slags mønter de bruger. Men man kan se her for at søge op på kilderne og sådan noget, hvis man er i tvivl. Ja, bare lige skriv ned i kommentarerne, hvis I ved hvad for nogle mønter det er. Om det er en fejl det her, eller om det er en helt... rigtig med de har vist her. Vi går videre her. What time zone is China? China time zones are Chinese standard time and UTC plus 8. Så kan man også gøre det her. What is the time in China? The time in China is 10 p.m. Hvis man nu skal til Kina og er i tvivl om, hvad klokken egentlig er. Og klokken her, den er 15. Så der kan jeg selv omregne det. Vi kan lige gå videre her. How big is China? China has an area of 9,598,086 square kilometers. Det er utrolig godt sagt. Nu ved jeg ikke lige, hvor godt I kan høre det. Vi kan lige prøve at se her. Vi prøver lige at skrue en tand op. Sådan der. Ja, vi kan lige gå videre her. How many people live in China? The population of China was 1.344 billion in 2011. Jeg elsker, at hun siger was, og så in 2011, fordi hun, nu skal jeg passe på med at sige hun, men den ved, at det var i 2011, og man kan se her, at kilden er Wikipedia, og det er der mange af de her sådan basisviden, der kommer fra Wikipedia. Det går hurtigt, og det er dejligt, så vi skal i hvert fald ikke brokke os. Who is the Chinese president? President of China is Hu Jintao. Ja, yeah. Så ved vi det.
Så kan vi se her. How tall is he? Hu Jintao is 1.73 meters tall. Så man kan tage den videre, og man kan holde en samtale gående. How old is he? Hu Jintao is 69 years old. Det kan man så også få et svar på her. Where is he from? Hu Jintao place of birth is Yangyin. Ja. Til sidst. Where is he living? Ja, det får jeg så ikke noget svar på. Sidste gang svarede den Kina, og det er også måske meget logisk, hvor han, hvilket land han bor i. Jeg vil gerne have en by, han boede i, hvis det var det. Men sidste gang svarede den Kina, og det gør den så ikke nu. Vi kan lige prøve at gå videre til en helt anden kategori. Vi kan prøve at spørge sådan her. What is the weather like today? The forecast for Viborg today is 8 degrees and cloudy. Og det går også okay med at udtale danske byer og andre byer, som ikke er engelsk, er udtalt fra start. Viborg, det er jo ikke helt galt. Og det lyder ikke, som om det er en robot, der sidder og siger det, men bare lidt dårligt indtalt. Ja. Vi kan lige prøve at gøre sådan her. Is it going to rain tomorrow? Rain is expected tomorrow in Viborg. Den missede lige, is it going to rain? Den fik lige ikke et med. Men ja, godt. Vi kan lige gå videre her igen. Is snow expected in Sweden? Snow is expected on Tuesday in Stockholm. Og den tager så hovedstaden som det. Is snow expected today? Så får vi lige Danmark. Snow is not expected today in Viborg. The forecast for today is 8 degrees and cloudy. Og grunden til, at den siger 8 grader, det er hernede, der står 8 grader. Det er heroppe, der står den nuværende. Vi kan lige gå lidt videre her. What is the weather like in France? It's 11 degrees and partly cloudy in Paris. Paris. Ja. Vi kan lige tjekke her. What is the time in Manhattan, New York? The time in Manhattan, New York, New York, USA is 10:04 a.m. Godt nok. Den er det samme som i Kina, bare lige 12 timer bagud. Det kan man også se på det hele. Godt, vi kan prøve her. What is the time in Sunny Beach, Bulgaria? The time in Sunny Beach, Nisbar, Bulgaria is 4:04 p.m. Den får det rigtig godt med, også selvom det ikke er et særligt veludtalt engelsk. Jeg har dyrket mig her. Nu skal vi lige prøve at gå en lille bitte smule videre her. Set the timer to 8 billion seconds. Nej, det var ikke helt det, jeg sagde. Den missede lige i slutningen. Timer 8 billion seconds. Kan det? Nej, man skal skrive, man skal sige. Set timer to 8 billion seconds. Setting alarm. Prøv at se, det er lidt kikset, fordi set timer to, det betyder ikke to, men til, det jeg mente. Men altså, ja, timer to, det, ja, det er lidt i orden. Den bare kalder den timer to. Den får stadig det hele med, så det er fint nok. Wake me up at 10 a.m. Setting alarm. Og der står selvfølgelig ikke op, men det er bare for at give et eksempel på, hvordan man kan bede den om at sende alarm til det. What is the time in Eastern time zone? What is the time in Eastern time zone? Se. Det er så irriterende nogle gange. What is the time in Eastern time zone? Den dropper jeg. Jeg fortsætter ikke rigtig her. Det er lidt spild af min tid, hvis jeg skal blive ved med at spørge den om det. Det kan godt være lidt irriterende, faktisk vildt irriterende, hvis man sidder et eller andet sted og faktisk snakker med sin telefon. Det er i forvejen rimelig grænseoverskridende. Men også hvis den ikke svarer, og hvis den ikke gør det, man beder den om, så er det virkelig irriterende. Så føler man sig rigtig dum. Vi kan lige prøve at gå videre her. Navigate to McDonald's. Jeg skulle meget gerne tage den nærmeste. Det gør den også. Vi kan se her. Morsøvej 20. Nej, Morsøvej 2. Undskyld, det er mine øjne, der fejler lidt her, fordi jeg kigger igennem kameraet. Men det er den nærmeste McDonald's inde i Viborg, og det er ikke der, den fejler. Godt. Give me coordinates to New York.
får vi her. Koordinaterne til New York. Det virker. Det er godt. Det er dejligt. Vi kan prøve at gå videre til en anden kategori igen her. What is 200 miles in kilometers? Den siger Columbus. Vi skal prøve at sige kilometers. Det har jeg nemlig eksperimenteret lidt med. What is 200 miles in kilometers? 200 miles is 321.87 kilometers. Hun siger kilometers, men det må jeg ikke sige. Jeg siger det bare, fordi der er nogle af tingene, hvor I skal prøve at udtale lidt anderledes, hvis I har Google Now. Prøv lidt frem. Og for eksempel for, der må du ikke bare sige for, så skal du sige for. Og det er vildt irriterende at sidde og sige som et eller andet spasser. Godt, vi kan prøve her. What is 2.5 times a billion? The answer is 2,500,000,000. Det var dejligt. 2.5. Jeg tror det hedder 2.5. Men altså, det er jo fint nok. Vi kan lige prøve her. Define 24. 24. The cardinal number that is the sum of 23 and 1. 23 og 1 giver 24. Det havde vi ligesom selv regnet ud. What is 25 US dollars in pounds? 0.6185 British pounds sterling. Vi får... Det vil jeg gerne have på en anden måde leveret det her, fordi jeg beder den faktisk om at sige, hvad 25, bortset fra at den ikke får det med. Det er lidt irriterende. Ja, men den plejer at sige tilbage, at de her 25 dollars giver det. Nu går vi videre til noget helt andet igen. When is the Tigers next game? Det sker nogle gange, at den ikke siger noget. Jeg ved heller ikke lige, hvad der er galt. Men vi skal huske, det er stadig udvikling, samme som Siri er. Vi gør lige sådan her i stedet for. Did the Tigers lost the last game? Yes, the Tigers lost to the Giants 4-3. Så får vi et sportsresultat her. Det er meget rart, bortset fra, at jeg ikke rigtig har haft held med at gøre det her i Danmark, så jeg kan ikke rigtig få nogle danske sportsresultater. Vi kan prøve her med nogle film i stedet for. How long is the movie Big Daddy? Big Daddy's running time is 94 minutes. Så ja, det kommer også fra Wikipedia. Vi prøver lige at gå videre her. Who produced Big Daddy? Big Daddy's producers included Jack Jaraputo, Alan Covert and others. Det er dejligt, at man kan få et svar på det. Vi prøver lige hovedrollen her, få lidt om ham. How old is Adam Sandler? Sandler is 46 years old. Det gode ved det her, det er, at den ikke bare siger, hvor gammel han er, men også, hvornår han er født. Så vi ved, er det lige nu, at han er blevet det, eller bliver han det i morgen. Så vi prøver lige at gå lidt om til nogle define. Vi har haft define 24, og nu prøver vi at gå lidt videre til nogle forskellige ord, vi kan få defineret. På engelsk selvfølgelig. Vi prøver her. Define computer. An electronic device for storing and processing data. Typically in binary form, according to instructions given to it in a variable program. Det er en god forklaring. Man sidder ikke lige og tænker, at det er det, den vil svare, men altså... Define unhappy. Not happy. Not happy. Det giver lidt sig selv. Til sidst har vi lige nogle korte Google-søgninger, og det sker fordi, at jeg også gerne vil vise, hvad det egentlig kan bruges til, i stedet for, at vi bare tænker... skal vi have svar på det hele? Man kan også godt slå voice fra, så den bare viser svaret og kommer og søger resultater. Men i det her tilfælde skal vi lige prøve at vise, hvad der sker, hvis man kun søger efter søger resultater. Show pictures of goats. Så får vi nogle billeder af nogle geder her. Det er meget dejligt, at hvis man siger show pictures, så kommer der billeder øverst. Hvis man siger pictures of goats, så kommer der en søgeresultat, eller et søgeresultat her, og så kommer der billeder hernede, ligesom normal Google, på tredje linje eller sådan noget. Men jeg kan godt lide, når man siger show pictures, så kommer der billeder af det, man gerne vil se, fordi ellers så får man bare nogle billeder, og det kommer også ind i søgeresultaterne. Godt, vi kan prøve her. Translate happy to Danish. Det er også en almindelig søgning her på Google, og lykkelig. Det er meget dejligt, at vi kan få det med ind. Det var ikke helt meningen, det der.
Det undskylder jeg meget. Det kan godt se lidt forvirrende ud. Jeg håber lige, den stopper med at vippe her. Det kunne være dejligt. Til sidst så har jeg en søgning, og den prøver vi lige her. Cutting edge. Det er bare en helt almindelig søgning, og der er sgu slet ikke noget her. Der er en film, der hedder The Cutting Edge. Og ellers så får vi bare søgeresultatet, som vi egentlig bad om. Der er ikke nogen misforståelse, og der er ingen huller, og ingen for mange ord og alt muligt. Så den forstår det hele, og der er nogle tidspunkter, hvor enkelte ord lige siver ud. Jeg ved ikke, om det er mit engelsk, og jeg ved ikke, om det bare generelt er, fordi der er mange engelske ord, der ligger rigtig tæt på hinanden, at den kan misforstå det. For eksempel med kilometers og kilometers. Kilometers, det bliver til Columbus, hvilket ikke rigtig giver nogen mening, for det lyder slet ikke sådan. Men op i hovedet, så kan man godt lidt relatere til det. Det burde bare ikke ske. Der er så mange ord, og det er ikke i orden. Så jeg håber, det bliver rettet til en fremtidig opdatering. Og ja, udover den her video, så kommer der også en på engelsk, regner jeg med. Jeg ved ikke lige, hvad det bliver til, men jeg skal nok se, om jeg kan få lavet en. Efter den engelske video, så går det lige en 2 dage eller sådan noget, og så skal jeg nok få lavet en sammenligning mellem S-Voice og Google Now. S-Voice er selvfølgelig en voice assistant, og Google Voice, Google Now, er bare en voice search. Og det vil selvfølgelig vise, hvad forskellen er, og jeg kan desværre ikke tage Siri med, da jeg ikke synes, at Siri lige nu leverer den bedste form for søgning, i forhold til, at de har lagt så meget tid i det. Det kan godt være, at der er mange af jer, der tænker, ja, Siri kom først, og Siri kan dit, og Siri kan dat, og sådan noget, men Siri har virkelig været ude i lang tid, og det er slet ikke i orden. Google er lige kommet ud med den her. Det kan godt være, at Google ejer rigtig mange søgninger og sådan noget, men det er rigtig godt gået af dem. Så jeg sammenligner den, jeg har på den her i forvejen, med Google Now. Så de to forskellige søgnings, voice assistance og voice søgning, vil jeg prøve at sammenligne på min telefon. Selvfølgelig side om side, det vil jeg gøre med to forskellige optagelser. Det vil jeg ikke snakke mere om, det var sådan set det for den her video. Jeg håber, I synes godt om det, og jeg håber, I tænker, ja, det var dejligt lige at få at vide og finde ud af, hvordan det hænger sammen, hvis I har hørt om det. Og hvis I ikke har hørt om det, så tænker I måske, hvad skal vi bruge det til? I kan holde øje med min kanal fremtidigt og finde ud af, hvad der vil ske, når jeg får lavet de her videoer. Eventuelt følge med i den engelske video, jeg får lavet. Spørgsmålet vil selvfølgelig være det samme, og jeg vil bare sige det på engelsk, sådan ligesom jeg sidder og snakker nu. Jeg har ikke mere at sige. Det var det for den her video. Vi ses alle sammen. Hej hej.